Hej. Nå, nu skal vi lave en sådan krydderurtepesto, eller krydderurtecreme, kunne man også kalde det, som jeg bruger til alt, sammen med andre salater, til kød, til fisk, til whatever. Det smager bare super lækkert. Masser af hvidløg. Her er der 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jeg laver også en stor portion, fordi det er til middellands til Timo. Og så bruger jeg en hel citron, men jeg skal lige toppen og bunden af, og jeg har lige skyllet den. Skal jeg lige toppen og bunden af, og så skal jeg den sådan i 4 dele her, så den kan blive smusket godt igennem. Hele citroner er fantastisk, fordi skallen indeholder en masse gode bitterstoffer, og i øvrigt er det der, hvor mange af de rigtig vilde antioxidanter sidder, så derfor synes jeg, det er sjovt at bruge. Derudover så er kernerne også med, som jeg også får en tur i maskinen her, og der sidder også rigtig meget guf i de kerner der. Så har jeg et stort bund mynte her, som jeg også lige skærer sådan groft og kommer ned til. Her, der var lige lidt persille med også. Sådan der. Ej, det dufter lidt underligt. Sådan der. Jeg kan ikke have det hele i, kan jeg se. Nu tager jeg bare lige stænglerne fra persillen og bruger her. Sådan der. Der var lige sådan noget der. Og så masser af olie. Her, den her har stået udenfor, så den er sådan lidt frossen. Det er virkelig irriterende. Men vi kaster os ud i det. Der sker noget derinde. Så masser af olie. Godt se, der kommer ikke så meget af gangen, så nu ser det meget voldsomt ud. Men altså, pesto er vigtigt, at der er masser af olie i. Det gør faktisk også, at den holder sig rigtig fint i køleskabet. Og især også sammen med citron, fordi C-vitaminerne sørger for at konservere sammen med olie. Og sammen med salt. Godt med salt i, sådan der. Og så prøver vi lige at køre og se, der mangler helt klart mere olie. Nu larmer jeg lige. Og jeg har jo glemt noget virkelig centralt. Mandlerne. Og jeg kunne have brugt valnødder, jeg kunne have brugt pinjekerner, jeg kunne have brugt cashewnødder, jeg kunne have brugt hasselnødder, kunne også være frækt. Du kan bruge alle slags nødder. Jeg kan bare rigtig godt lide med mandler, og også med hasselnødder, eller med valnødder. Sådan der. Det ser allerede fantastisk ud. Den er slet ikke færdigkørt. Fordi vi skal lige have især citronskallen. Den skal virkelig køre, fordi det er ikke så rart at få sådan et stykke citronskal i munden. Så den skal altså lige have... Jeg prøver lige at se, om der kan komme lidt mere olie. Der kommer lidt mere. Her. Sådan der. Bum. Og så kører vi igen. Her har du faktisk en fantastisk pesto. Super lækker. Som sagt til kød, til fisk. Du kan marinere kød i den. Du kan gøre alle mulige ting med den. Jeg kører den i længere tid, fordi jeg gerne vil have, at citronskrællerne er fuldstændig smasket ud. Men det tænker jeg er lidt kedeligt ved at stå og høre på. Så sådan her kan den se ud. Men giv den lige en ekstra tur i foodprocessoren. Hej.